Woo! Hvad sker YouTube? Velkommen tilbage til en ny video på matematik. Nå, i matematik, det er på matematik, fester. Og hej, webcam. Jeg undskylder, jeg kan lave nogle videoer i lang tid. For det her, det er bare fordi, at nogle gange har jeg bare ikke lyst til at lave sådan noget her. Fordi, se, det der skete sidste gang, det var pænt irriterende. Okay, den her har jeg lige fået før. Og det hedder så nok ikke. Men i hvert fald, i dag vil jeg lave nye videoer, og jeg har lige min telefon, fordi jeg tjekker noget. Ja, det er for altid, at jeg pludselig er lidt afhængig af det. Ja. Altså, det er bare fordi, jeg spiller det. Jeg spiller selv så meget gange, og det er sådan noget, jeg godt kan lide at tjekke. Ja, det er noget med Cario Illusion, men i hvert fald, jeg vil i hvert fald sætte den her tilbage. Okay, jeg skal begynde. Jeg skal sige, hvis jeg skaffer mig noget papir til det her. Det har jeg faktisk, det ser jeg jo hele tiden. Det er den der. Boom. Woo. Og ja, jeg lover ikke, jeg har forberedt mig det, så jeg lover, at jeg ikke kommer til at lave nogle fejl i denne. Jeg laver en dårlig video igen, fordi det var ret nederen. Plus minus 16, det skal det ikke som minus. Jo, det skal det, så bliver det 48 divideret med minus 4, det bliver minus 8. Tæt på! Okay. 125. Ahahaha. Som altid fejler på, men det gør jeg ikke den her gang. Den her fejler jeg heller ikke på. Jeg tror ikke, det er touch. Det er så nederen. Jeg vil lige vende mig til touch. Det kan jeg ikke lide, det der kan jeg. Okay, så var det så heller ikke. Okay, 5. Jeg elsker det. Der så kommer en ny ting nu. Nu er der så noget her med i det. Det er så fedt. Det er noget, jeg elsker til. Åh, jeg elsker det der. Ingen problemer med det der. Yes. Okay, 14. Det er den her. Åh, det går godt for mig. Woo! Ja, tak. Det går så fantastisk. Det er min det går sindssygt godt. En 5, vi kom. Hvor mange far? Nej, det er 25, tror jeg. Nej, okay. Nå, cirkel, der kan det egentlig være farhåndvision, sådan en. Ja, det var ikke godt, det var. Okay, det er det der, og så pludselig den anden der. Det er jo svært. Det var en svær opgave, det her. Og det er sådan. Det var fedt. Det er slags, hvis det der, så bliver det 45 9 gange 3. Det er 27 plus det. Det kan være 2. Og det kan være 2, 13. Sådan. Åh, oh, yes. Jeg elsker det her. Ah, okay. Den er der kun 6. Yes. Godt. Find værdien af udtrykket, når A er lige med. Okay, det er 64 plus 1. Godt. Okay, det er 6 plus 10, 6 plus 10, 6 plus 10. Ja da. Okay, kvadrat. Okay, så der var lige noget på det, ikke? Yes, det går fedt. Jeg tror måske vi får alle min hurtigste episode. Ah, okay, måske. Okay, minus 64 plus minus 19, så bliver det. Så bliver det det, der altid fejler. Plus minus 19. Det må være det her. Minus
sne. Nej, sådan noget. Jeg kan ikke nogen gange, jeg bare ikke lide blodstykker. Og når jeg ikke lide, så viser jeg noget. Det er godt, at jeg sagde, at jeg ved ikke helt, hvor den er. Nogen, der ved, hvad det her er? For jeg er nødt til at finde ud af det, for jeg elsker at se på det. Okay. Fordi jeg vil meget gerne vide, hvad det er, fordi ellers er jeg lidt bange for, hvorfor hele tiden sætter den skal sætte den på. Okay, minus 27, minus 11. Nej, det var minus eller så. Nej. Det er. Jeg tror, at jeg kan se. Det gør jeg. Okay, den her kender jeg godt. Det er. Wow, jeg kan ikke finde ud af, hvad det der er. Ja, det er sådan en, jeg hader. Det er nogle der opgaver. Sådan noget andet. Jeg finder aldrig ud af, hvad det der tal er. Det er sådan nederen. Plus 20, så bliver det der. 1. Det der. 0. Og det der bliver 6. Nej! Okay, jeg lægger det meget markert. 40, 8, 15, det er 23, det der giver. Aha, ingen skal stoppe mig lige nu. Yes! Jeg elsker det her. Hold, jeg elsker det her, jeg elsker bare faktisk nogle bare gange at bare lave YouTube-videoer. Åh, jeg er bange for, at jeg lavede en elge. Ja, jeg mener det da ikke. Hvorfor en? En gang, det giver jeg jo lige med. Det kan jo ingen mening. Det kan jo ingen nogen som helst mening. 96. 0. 9 gange 9. Åh ja, det her elsker jeg bare. De der. Okay, start med tallet 3. Læg derefter 3 til. Find derefter det halve resultatet. Hvilket tal får du? Tak. Hvorfor laver de der opgaver? Okay. Minus. Er det her egentlig ikke episode 5 af matematikvisor? Ej, det begynder at blive forvirret. Det burde det være. Ja, det er det. Okay. Fordi det skal jeg finde ud af, når jeg skal til at lave mine. Åh, nej. Jeg tror, jeg kan se det her. Jo, yes. Jeg er sådan lidt nysgerrig om det her, men hvilken episode det her er. Okay, det er 4. 6 ved 4. Det er 6 ved det her. Så bliver det 4, 0, 6, så bliver det 3, så bliver det 7. Kom af! Det der gør jeg ikke. Det var ikke lige noget, jeg ville have. 28 plus. Det her er det. Ja. Yes. Nej. Er det ikke? Jeg havde det der. Hvorfor er det sådan noget her? Det er sådan noget. Jeg kan ikke lide nogen anden gang. Jeg skal have papir hver gang. Se, nu er jeg røget ned på 8 minutter. Det kunne ikke. Det er dårligt. Okay. Lad os se. 9 plus. Nej. Det der. Det er. 6. Så er der en der. 0 der. 6, 0. Så er 9 der. Så er det 1 igen. 3. Det bliver lige om. 3, 1, 0, 6. Nej, jeg har glemt en. Min hjerte begynder bare at blive ødelagt lige nu. Ej, det mener de bare ikke. Hvad er nu, hvad jeg har gjort min computer? Åh, kom nu. Lad nu være med det. Jeg bliver drevet til vandet. Jeg vil have nogle sjove stykker. Ikke bare plus. Der. Så var det. 2. 1 deroppe. Så er det. 1.
Okay, godt. Tak. Ja, da... Jeg er jo heller ikke rettet med det der, men egentlig... Det er lige meget. Endelig 12. Ja, da! Boom! Åh, ja, da. Åh, ja, da. Oh no. Nej, det var forkert. No. Og 9 gange 8 er der. 8. 2. Åh. Okay. Jeg ved ikke, om jeg hørte det, men det gør jeg ikke. Åh. Åh, man. Det er 45.000 plus. Hvad er det? Det er jo bare 200. Jo, det er 200. Ja da. To spørgsmål tilbage. Og hvor kommer det? Det der bus. Det der, det giver. Ja da! Et slags sådan her. Denne kan jeg godt klare. 16. 2. Plus 45. 60. Woo! En stjerne mere. Jeg skal stoppe. Okay. Det var så alt for i dag. Jeg vil lige se, hvis jeg var her. Hvad er det gået? Okay, det er langt penis. Men det er også penis. Nå, okay, det går ikke alt for mig. Men i hvert fald, det var så alt for i dag. Jeg håber, I godt kunne lide den her episode. Jeg ved ikke, hvornår næste video kommer, men det er... Men jeg håber, det må vi bare vente til. Nå, men det er bare det.